Hej. I forbindelse med min eksamen skal jeg optage en video om en vejledningsseance, og i den forbindelse har jeg inviteret mine studerende med. Hej. Hej. Det er en vejledning i forbindelse med en episode, der har været for nogle uger siden i afdelingen, og den tager vi selvfølgelig udgangspunkt i. Nu ved jeg, at du efterfølgende har arbejdet sammen med X siden ifølge oplæringsplanen. Hvordan synes du, det er gået? Jeg synes, det er gået fint. Ja. Og har I fået snakket godt om episoden? Eller? Jamen, altså, vi har ikke snakket om episoden, for jeg synes ikke, det gav noget til vores relation. Nej. Så det, jeg har gjort i stedet for, som vi også snakkede om til sidste vejledning, det er, at jeg har været mere tydelig i, hvordan jeg lærer. Så vi har lavet sådan en forventningsafstemning, hver gang jeg skulle lære noget nyt. Hvor jeg så siger det her med, at jeg gerne vil lære, ved at jeg sidder og kigger på først, for jeg er meget visuel, så skal jeg se det. Ja. Og så også det her med, at hun så sidder ved siden af mig, og så prøver jeg selv. Og så derefter kan jeg sige, nu er jeg klar til at sidde selv. Okay. Ja. Og det har hun taget godt imod? Ja, det synes jeg. Altså, det har i hvert fald fungeret godt for mig. Nå, at det er godt. Det sådan. Ja, okay. Jeg kunne fornemme lige efter episoden, at du sådan, måske var lidt opgivende i forhold til nærmest hele uddannelsen, eller sådan tænkte, at du måske ikke synes, du slog til. Ja, altså det tror jeg, du kan have ret i, at jeg var lidt fortvivlet. Ja. Og var i tvivl om jeg bare var dum, eller om jeg overhovedet havde styr på det her, hvorfor jeg havde valgt uddannelsen. Ja, okay. Ja. Men den er du kommet over? Ja, det synes jeg. Okay. Nu er jeg kommet et godt flow igen, og ja, jeg synes, det fungerer godt. Ja. Og hvad med de andre? Jeg ved igennem også vores oplæringsplan, at du skal gå med forskellige kollegaer fremadrettet nu. I skifter jo cirka hver anden, tredje uge. Hvordan har du det næste gang? Vil du bruge et eller andet, hvor du ligesom afstemmer? Ja, jeg vil gøre det samme igen. Det har fungeret rigtig godt, at jeg nu får det på en måde, hvor jeg lærer bedst. Fordi når jeg er meget visuel, det er jo ikke alle, der lærer, som jeg gør. Nej. Men så når jeg får det gjort tydeligt, jamen, så er de også klar på at lære mig det på den måde. Og jeg har jo brugt det siden, så vi altid får lavet forventningsafstemningen. Og jeg så også ved, at når jeg så spørger om hjælp, så ved de også, hvordan de skal hjælpe mig. Ja, selvfølgelig. Føler du, der er nogle læringsområder, hvor du synes, det er svært at spørge om hjælp? Er der nogle områder, der er sværere end andre i forbindelse med læring? Eller er det mere sådan, at du mere bare har et behov for, at de kommer over og ser det, du gør, at det er rigtigt? Altså, jeg synes, det godt kan være svært at spørge om hjælp i de situationer, hvor at jeg sidder med noget, hvor jeg kan se, at det her, det har jeg fået forklaret. Okay. Fordi jeg kan jo ligesom se et billede af det, og det har jeg set før. Ja. Og så når jeg så tænker jeg, så skal jeg jo kunne det, når jeg har fået det vist. Så der kan det godt være svært for mig at skal spørge om hjælp, hvis så forventer jeg måske af mig selv, at det skal jeg kunne. Okay. Og det er der jo ikke nogen, der forventer. Nej. Altså, man må jo spørge alt det, man vil. Ja. Uanset hvem man sidder sammen med. Ja. Men er det generelt svært for dig at spørge om hjælp? Bare sådan helt generelt, både arbejdsmæssigt og ellers? Ja, det synes jeg. Jeg er nok lidt stolt. Okay. Og kan godt lide sådan, at jeg skal kunne det. Altså, når jeg har sådan fået noget vist, så vil jeg gerne kunne det. Og det har jeg arbejdet en del med inden. Men jeg skal nok også arbejde mere med det. Jeg troede faktisk, at jeg havde bedre styr på det. Okay. For jeg er nok meget perfektionistisk og vil gerne kunne klare alting til UG. Okay. Nu kom jeg lige til at tænke på, om du nogensinde har tænkt over, om måske kan drage noget af den teori ind, I har lært ude på skolen under uddannelsen. Kan du drage noget af den teori ind i det her? Måske et redskab til at kunne håndtere lige præcis det, der er bedre? Altså, jeg har ikke lige sådan noget lige på stående fod, men jeg tænker, at det er noget, jeg godt kan overveje og se, om der er noget, jeg kan bringe i spil, for at gøre det nemmere for mig at kunne det. Ja. Okay. Og jeg tænkte på her helt til sidst, er jeg også interesseret i, om du synes, at hvordan jeg har været i forbindelse med den her seance, hvor du har været presse. Har jeg været der for dig, eller hvordan har jeg ageret som vejleder? Jamen, jeg synes, at det var der jo ikke den der, det skete, men jeg synes, du var hurtigt til at gribe mig, da du så kom retur. Jeg havde sendt en mail til dig. Ja. Du greb mig allerede mailen, og så også allerede til fat i mig der dagen efter. Ja. Og så også det der med, at jeg fik noget konkret at arbejde med, og vi kunne gå videre med. Og at du også ligesom gik videre til ledelsen, som den her mail ud. Ja. Som gjorde, at det var ligesom alle, der skulle løfte i flok omkring den studerende. Ja, lige præcis. Og du har efterfølgende haft det godt i at møde med de andre kollegaer, selvom man måske har fået fornemmelsen, at der har været en episode. Ja, det synes jeg. Jeg synes, der har været noget omkring det. Jeg var jo lidt nervøs for det. Men du er nervøs for, mailen skulle sendes ud, ikke? Ja. I forhold til indholdet. Ja, og også i forhold til, at det så blev sådan noget med, at jeg stod og sagde, nu skal I tage jer sammen, eller altså, vi sådan skabe en seance, eller sådan en situation omkring det. Og det var jeg ikke interesseret i. Men det har der overhovedet ikke været. Og det har hjulpet rigtig meget på deres tilgang til mig som studerende. Okay, det er godt at høre. Og for mig som vejleder er det jo også mega vigtigt, at jeg føler, at jeg har ledelsen i ryggen i forhold til det der med
at det er alles ansvar, og vi løfter i flok, og vi har alle har simpelthen ansvar for den studerende. Ja, og det er jo ikke kun på dit område, men studerende i hele afdelingen. Ja.